Og Knud sang. Ja. Og den hedder oprindeligt Martin er en uranjord. Ja, og eftersom Rikke ikke er uranjord eller hedder Martin, så har vi lavet lidt om den. Ja. Skal du ikke Okay. Og vi starter lige her, ikke? Søster er du, ja, det kan jeg sige. Da du blev født, der skulle jeg til at dele mit legetøj og alt, hvad jeg fik. Det var desværre ikke længere mit. Undskyld, jeg skal altså have mine briller. Farmor! Du må lige komme i gang. Okay. Er det rygepause? Jeg tror ikke, det var tålt din mors briller. Vi prøver en gang til. Der går fra. Vi starter med mors skyld. Ja. Min søster er du, ja, det kan jeg sige. Da du blev født, der skulle jeg til at dele mit legetøj og alt, hvad jeg fik. Det var desværre ikke længere mit. Min datter, du er den yngste og mindste. Og ja, du har altid været min yndlingsfiske. Og det var dig, der... Ej. Og jeg tager lige min glas igen. Ja. Jeg tænker så hårdt. Nu har du fået de briller, ikke? Ja, okay. Nej, vi kan stadig. Min datter, du er den yngste og mindste. Ja, du har altid været min yndlingsfisker. Og det var lige fra starten af, jeg vidste, at du var min lille øjesten. Rikke, Rikke, det er din fest i dag. Rikke, Rikke, ja, din fødselsdag. Rikke, Rikke, du er en dejlig pige. Rikke, Rikke, vil vi gerne sige. Vi to er den brune og den blege. Men sammen er vi virkelig, virkelig seje. Ja, det er vist. Ja, ens er vi, ja, det er bedst. Rikke, Rikke, det er din fest i dag. Rikke, Rikke, ja, din fødselsdag. Rikke, Rikke, du er en dejlig pige. Rikke, Rikke, vil vi gerne sige. Nu er du blevet sund og fin og stor. Og heldigvis så smuk som din mor. For mig de gode gener du har. Så derfor er du jo en superstar. Rikke, Rikke, det er din fest i dag. Rikke, Rikke, ja, din fødselsdag. Rikke, Rikke, du er en dejlig pige. Rikke, Rikke, vil vi gerne sige. Smukke Rikke. Ja, ja. Losse Rikke. Ja, ja. Temperamentsfuld. Ja. Glade Rikke. Ja, ja. Og så vil vi gerne have alle sammen kommer med. Rikke, Rikke, det er din fødselsdag. Rikke, Rikke, ja, din fødselsdag. Rikke, Rikke, du er en dejlig pige. Rikke, Rikke, vil vi gerne sige. Hurra!
ham, der har skrevet sangen. Det er Ruben. Okay, tak Christian. Og da vi stod og øvede øvede i gangen. der ringede han lige op til Ruben og Knud, så de har simpelthen godkendt vores sang.